Muskelsvind, det tror jeg, det er en sygdom, som gør, at ens muskler ikke fungerer helt ligesom de skal. Det er jo ret vildt egentlig, fordi man kan være en stor, stærk mand eller en helt lille, bitte, tynd pige, og alligevel så har man lige mange muskler. Og dem, der har muskelsvind, deres muskler bliver måske bare ikke så store, tror jeg. Og så bliver de ligesom, så bliver de sådan lidt svage i det, så nogle af dem kan ikke gå, nogle af dem kan godt gå. Det er også det, der er sådan lidt mærkeligt, fordi der er åbenbart utrolig mange måder, man kan have muskelsvind på. Så nogen kan altså godt gå, og nogen kan ikke gå, og nogen de kan løbe helt vildt hurtigt, og nogen de kan ikke rigtig bevæge sig. Når man så kommer ind i cirkus og meget, nogle af dem, der har muskelsvind, sidder for eksempel i kørestol. Nogle af de der elektriske kørestol, de kan jo gøre helt vildt stærkt. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Og der er også nogle andre ting, som man kan prøve, som har noget med muskelsvind at gøre, fordi at det er jo et samarbejde, som det så flot hedder, med Danmarks Radio og Muskelsvindsfonden. Sådan, så når man kommer ind i cirkus, så giver man også nogle penge til at hjælpe dem, som har muskelsvind. Og det synes jeg er rigtig godt. Liam, til ministeriet, laver alt muligt med tal. Han siger en, så er det et tal. Så tager han en af hver ting, som han til spise. Jeg er Samuel. Altså, lige her. Menneske, der ikke er som de andre, så vil jeg kaste kniv på en pindvold, for at det ramte. Hun laver kager. Det er sådan brun, der er kager på. Det var det eneste. Det er noget, hvor man ikke kan løbe så hurtigt som de andre, og man kan ikke gå op så hurtigt af de samme trapper som de andre. Det er det, muskelsvind er.